Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu. Som altid må I meget gerne efterlade et like, hvis vi kan nå de 200 likes. Bliver super, super glad. Og så har jeg et spørgsmål fra Nora Pedersen, som spørger: kan du lide hunde, og hvis hvad for en race kan du lide? Jeg har en Basset Hound og haft en Border Terrier. De er søde. Hvad hedder det? I hvert fald en Basset Hound, den kender jeg i hvert fald. Nej, hvad hedder det? Jeg har haft hunde før. Jeg har startet med at have en Gordon Setter, og så har jeg haft en rød cockerspaniel, og så havde min mor en terrier. Og så har jeg ikke haft hunde siden, men min søster, hun har en sort labrador, som er mega sød. Og ja, hvis I gerne vil have jeres spørgsmål med i den her serie, så tjek det lige ud. Vi skal ned og tjekke en video her, hvor vi kan komme videre med vores... Mako's finally back with the video. Let's go to the sub-control room and watch it. Maybe you'll show us some clues. Tak skal du have. Okay. Wow, nu får vi lov til at se den video, som vi kom herud for at se. Vi blev bare involveret i et eller andet gøjl. Okay, let's check this out. Let's play the whole thing through. Ah, Charizard. Remember, keep your eyes on Charizard. Yeah. The daytime parade is now starting. Everyone is excited to see the popular Pokemon of the park marching by. Who better to lead than Charizard? We've been told the theme of this year's parade is... Hey, look at that balloon! Ah. Der var gas i ballonen. Charizard's eyes turn red. Amelia, over here. Was used after all. Oh. What's happening? This is terrible. I don't know, but it's a great scoop. But it's too dangerous. We need to get out of here. You're right. We have no choice. That's the whole video. Exactly how we heard it from the Pokemon at Fine Park. Yeah. Did you find out anything? Maybe. There was something I noticed. Right, the scene with the balloon. A long puzzle. Better to leave than Charizard. We've been told the theme of this year's parade. The balloon popped. Maybe it's Scorpion dernede. Får du se. Tim, zoom in on the balloon and then play it backwards in slow motion. Okay. Prøv at tjekke ned til venstre. It looks like a needle or something flew at the balloon. You're right. But where did it come from? Rewind it a little more. Prøv at se dernede til venstre. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den der skorpion Pokémon. Stop there! Hey, that's Skorupi. Det er den skurken, han havde. Right. The Pokemon at Fine Park told us a man with a Skorupi was after Harry. You know, that looks almost like it could be Keith. What? Keith was there? Working with you? No, not with us. I don't think he was even working at GNN back then. Mako's right. He only joined us about 6 months ago. So it was Keith who caused the incident? What? He's the one who went after my dad? Looks like it. And he was hiding in plain sight. Let's go capture Keith. What? Keith er alligevel en skurk. Hvem havde troet, at Keith var skurken? Ja, han har snydt os alle sammen. Ja, det er måske endda muligt, at han vidste omkring Max's plan, og brugte planen til at i virkeligheden at dræbe dig. Mig? Jeg tænker lige tilbage til, da violinen blev ødelagt. Hvorfor tror du ellers, han vil hjælpe med til at starte med? Måske fordi Keith havde lavet en fejl, og med at skedulere assistenten Pokémon om. Ja, det er rigtigt. Og der var en anden mærkelig ting med hans måde at opføre sig på. Tror du, du ved, hvad det var? Hvad var mærkeligt? Han viste os, hvor Tim skulle stå. Det tænker jeg var mærkeligt. Jeg er glad for, at du husker det. Keith fortalte dig, hvor du skal stå. Og hvornår jeg skulle komme ud ved violinen. Han må have vidst alt, hvad der skulle til at ske, og hvor kameraet ville falde ned. Tror du, at Keith og Max arbejdede sammen? Det er ikke umuligt i hvert fald. Vi kan i hvert fald ikke undlade at tænke, at det her kunne være sandt. Men hvorfor ville Keith? Nej. Nu er ikke tiden, hvor vi skal til at spørge om spørgsmål. Vi bliver nødt til at fange Keith først. Lad os tage afsted, Pikachu. Ja. Okay, hvor er Keith? Det lyder lidt farligt, det vi skal til at gøre nu, hvis Keith er sådan en psykopat. Så er der musik. Der er han. Der er Keith. Du skal ikke lade ham komme væk. Vi er nødt til at efter ham.
Og hvad sker der for musikken? Hvor løber han? Løber han herned? Var det herned, han løb? Okay, så er der bare et jagtsekvens. Hvor smutter han hen? Pikachu, kig! Han er på vej ned, eller hvad? Nej, han er på vej op. Til taget. Lad os komme afsted. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Jeg kan vide, om han har en flugtplan deroppe. Stop, Keith! You can't get away! We'll just have to see about that now, won't we? Scroopy, keep them busy! Skull, Skull! Super skillful sniper. Tim, watch out for its poison sting! Vi skal fange Keith. Jeg tror, jeg skal trykke på nogle knapper nu. Jeg er lige til at klare det her. Var det ikke den ting, der var efter ham i det der minde? Den der lille ting. Perfect timing, Neuvern. Now, could you blast them away? Get down low, Tim! Okay, Pikachu, kan du snart bruge nogle angreb? Hvad sker der nu? Hvad sker der? Hvad kunne den? Tog den et billede? What was that? Det er et kamera, tror jeg. Tim, are you alright? Reinforcements. Neuvern, time to go! Farewell, detective. I hope you'll go easier on me next time. Okay, så smutter han bare. Blast! You got away. All that work for nothing. Nope. It wasn't for nothing, Tim. Look at this. Huh? The locket? That's right. Not just any old locket. It has a little secret. What do you mean? The camera. Well, unless I'm mistaken, this locket should contain a clue left by Harry. Jeg tror, det er kamera, det der. He got away this time. Too bad. You never know. There could be a clue hidden in this locket. Okay, lad os se, hvad der sker nu. Okay, så er vi færdige med det der. Okay, vi er videre i spillet. Kapitel 7. Rimeworth. Lille Pikachu. Endnu et flashback. Det er faren. Det er sådan, Harry ser ud. Ja, der var den der gift. Det var da de løb, sikkert. That same dream again. Pikachu, what's up? It's way too early. Tell me about it. I'm so sorry to wake you, but I think I'm forgetting something. A promise. Han husker et eller andet, han har lovet nogen. Det er hey, Mewtwo. Tim! Hey, er du klar, Tim? Lad os tage tilbage til Bakers sted. De skulle være færdige med deres analyse af skrinet der, eller den der ting. Ja, du gav dem til den i går. Kan vide om, hvad for nogle hemmeligheder det har. Hvem ved? Lad os se, om de har et spor til os. Lad os komme i gang. Okay, vi har ikke så meget herhjemme, vel? Vi har ikke noget snask. Nej. Nej, det er ikke så spændende, det vi har her. Vi smutter bare afsted. Lad os tage til Bakers office med det samme. Vi tog til Bakers detektiv. Sted for at spørge om billedtingen. Yes. Who would have thought the locket was a camera? But here they are, the pictures we developed from it. And you know what this tells me? Harry almost had it figured out. Look at that. Yep, that's most likely R. And some warehouses, too. It's too bad we can't tell where this is. You know, I've seen this building before.
This is Rhyme Wharf. We'll go check it out. The culprits could still be there. Maybe using it as a hideout. Oh, brother. I hope he doesn't start with that whole "it's too dangerous" spiel. All right, take Axelgor with you. Huh? You remember, it's my partner. I'm not gonna tell you to stop investigating, Tim. But since you were attacked at the TV station, it's the very least I can do. Axelgor is quite dependable. If you run into any trouble, send it back and I'll get help. Excelsel! We will, Mr. Baker. Axelgor, thank you. Selgor. Tim, wasn't this guy really shy before? Hope it's not a problem. We'll be on our way. Well, I guess we don't have much of a choice, do we? Come on, Axelgor. I'll teach you the basics of detective work. Selgor. Fedt, vi får backup. I stedet til Rhyme Wharf. Hvad siger yes. Amanda? Hov, har du fundet et spor i det der lokke der? Det er utroligt. Tusind tak. Vi må hellere se at komme afsted. Nej, vi smutter bare afsted. Okay, lad os se, hvad der sker her. Rhyme Wharf. Wharf, jeg tror, det er sådan en færge. Ja, havnested. Ja, det er det også. Havneområde. It's a lot bigger than I thought it was. No kidding. Let's look for that area in the photo. Wow, what a huge ship. It's probably here for the parade today. Now that's a true luxury liner. I'll bet the food is really good too. Not to mention the coffee afterwards. Sal. Selgor Sal. What? Bitter? Coffee is practically a detective's trademark. Selgor. Pikachu, what are you doing? Just giving Axelgor a lesson in detective etiquette. Right. Anyway, we should probably start gathering testimony. Selgor. Selgor, Sel. Huh? Where's Axelgor going? It said it's not good at communicating. I guess it really is shy. Well, that's no good. It's supposed to be here helping us out. Okay. Oh, my choke. Hey, Tim. Tim. Jeg sværger, at den Elsedegård. Nå, jeg håber, at den ved, hvorfor vi er her. Hvorfor kom vi til Rhyme Wharf? For at finde ud af, hvor Harry tog afsted. Nå, altså det er du ret om, men vi kommer også for noget specifikt. Hvad var det? Hey, vi er... Det er rigtigt, vi skal undersøge varehusene. Vi er nødt til at finde ud af, hvad for et varehus det var på Harrys foto. Først bliver vi nødt til at finde ud af, hvad der skete her, og finde ud af, hvem vi bliver nødt til at spørge. Hvorfor har vi kun ét foto? Hvad skete der med resten af dem? Jeg gemte det her foto af varehuset, og så holder Axelgor resten. Hvad? Hvordan er det meningen, vi skal få fat i vidneudsagn? Nå, jeg gætter på, at vi bliver nødt til at finde Axelgor først, så. Ja, jeg gætter på, at den gik hen til et område med færre mennesker. Okay, hvad skal der her? Let's start by gathering testimony. Start med at finde vidneudsagn. Jeg skal spørge her rundt omkring. Det kan vi godt. Hey dude. Hey, tager du en pause også? Ikke at jeg gør det. Jeg plejer at tage en pause indtil næste skib kommer i hvert fald. Hey, du prøver at finde det her varehus, hva'? Hvis kigger du efter nogen? Eller opmagasineringssted er det egentlig. Undskyld, med fotoet siger mig ikke rigtig noget. Der er ikke så mange af de her... hvad kalder det? Det er ikke warehouses. Jo, varehuset. Det er ikke, det er ikke indkøbscenter, men sådan et sted, hvor man opbevarer ting. Jeg ser... Der er virkelig ikke så mange af de her... Nu kalder jeg dem bare varehuse. Varehuse her. Er der det? Altså, der er nu... Altså, de bliver kaldt varehus... altså, det her bekaldt et varehusområde på grund af det. Så kig her, for eksempel. Et kort. Tusind tak. Ja, du kan bare tage det. Kig her. Der er tre områder her rundt om wharfet eller havnen her, som er fyldt med varehuse. Der er kun tre områder. Jeg tror, vi kan dække dem alle sammen. Hvor mange varehuse er der i alt? Jeg vil sige omkring 100. What? Så mange? Ja, hvert område har mindst 30 varehus. Og vi vil være her i dagevis, hvis vi skal tjekke alle sammen.
Du kigger efter et varehus. Okay, som jeg sagde, så bliver du nødt til at blive mere end det, have brug for mere end det her for at finde varehuset. Okay, hvis der er tre varehusområder, og der er 100 varehus, kan jeg ikke tjekke alle sammen, siger han. Macho! Macho. Du er træt af det hele, fordi skibet ikke er kommet. Du vil gerne arbejde, hva'? Mart. Dit job er at flytte container væk fra skibene. Og det er god træning. Macho. Og det gør alle sammen glade. Nå, det er godt at høre. Okay. Oh, hvem har vi her? Sal. Sal. Altså, du kan ikke bare forsvinde bare sådan. Vi er team, okay? Lad os lige se, hvad for nogle spor vi kan finde med de der foto. Okay, der er en mand der. Det er en ret stærk gut. Ja, hans skuldre ser ud som de dobbelt så tyrk som mine. Lad os håbe, vi ikke skal kæmpe med ham. Ah, så. Hvad vil du gøre for at redde os? Tak. Jeg føler mig så glad for din hjælp nu. Hvad har vi her? Kan vi vide, om det er en af den mands container? Ja, det er ikke sikkert, at de er blevet unloadet det rigtige sted, eller de kom på skibet. Men det er helt sikkert et eller andet sted herfra. Det kan være, at vi kan finde ud af, hvor det er, alt efter, hvis vi finder det rigtige skib og sådan noget. Hvad står der her? Der er en dato her. En uge før Harry forsvandt. Jeg er ret sikker på, at gutten er involveret med R, også siden han har taget et foto af ham. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Der er også et der. Se, der er også dato. Og det er den dato, hvor Harry havde hans problem. Eller hvor han forsvandt. Så far kom her før det hele gik galt. Jeg ved, om du også var her med ham. Jeg kan ikke huske noget, men jeg er sikker på, at Keith opdagede os så. Jeg ved, om vi kan opdage Keith på et billede. Han er en af de arbejdere, som var ved varehuset. Det ser ud som, at han giver ordre til Pokémon'er. Er det ting for varehuset? Ja, det ser sådan ud. Det ser ud som, de åbner porten. Ja, de åbnede... Det ser ud som, de har hele området låst inde. Der er rimelig høj sikkerhed her. Der er en mand nær indgangen. Okay, hvad har vi andet nu? Hvad står der her? Det er et varehus. Det kunne være der, hvor de gemmer sig. Ja, vi er nødt til at finde en bygning og se, hvad der er herinde. Vi er nødt til at få flere vidneudsagn så. Vil du efterlade det til os? Bare roligt. Det var planen til at starte med. Okay, så der er et billede af Keith om blond mand. Okay, så ham der. Kan jeg vide, hvem han er? Det ser ud som om, han snakkede med Keith. Vi er nødt til at finde... Det må være en af Keiths mænd. Lad os se, om vi kan finde mere ud af ham. Jeg gætter på, at de sejler det, der er ud til hele verden og sådan noget. Datoen sagde, at det var 3 dage, før min far forsvandt. Det ser ud som, at Harry virkelig var ved at finde ud af, hvad der skete i det her område, og prøvede at finde ham der Keith, og finde ud af, hvad han lavede. Det her, det er Keith. Ja, og han ser ud som, at han er rimelig glad for sig selv her. Han er den gut, han er ikke den gut, som lød som om, han ikke havde nogen ryggrad, da vi var hos GNN. Ja, der er ikke mere på det her billede, tror jeg. We'll see other photos. Okay, der er mange flere billeder. Okay, hvad har vi her? Det ser ud som, at de har samlet ting sammen i varehuset og propper ned på et bælte. Altså sådan et transportbælte. Det er nogle rimelig små bokse. Gider du, hvad der er i dem? Det ser ud som, at de samlet ting sammen, som ikke skulle på transportbæltet. Ja, men prøv lige at kigge på de her Pokémon'er. Gætter på, at de alle sammen er helt svedige og stinker. Okay, det er godt sagt. Den her gut har ikke noget. Ja, han må være en eller anden, der holder øje bare. Lad os se datoen. Hey, det er den dag, hvor min far forsvandt. Det ser ud som om, det blev taget 12 timer, før det skete. At snige sig rundt i et gemmested som det her. Harry skulle ikke have været så... Han skulle have været mere forsigtig. Jeg var også her. Jeg kan ikke huske noget. Det er virkelig frustrerende. Derimod var anden sal. Ja, det første sal ser ud som om, det er en eller anden slags arbejdssted. Det ser ud som om, anden sal var en slags opbevaringssted. Det var vist alt, hvad der var der. Der er et venligt lidt. Er den her gut en forsker? Jeg troede, at Carlos var den eneste, som arbejdede med R. Men jeg gætter på, at de havde andre til at hjælpe. Er det der Wallace? Ja, Carlos havde givet... Det er noget, jeg siger, by the way. Ja, Carlos havde givet Keith hans forskningsdata, var. Det ville ikke overraske mig, hvis Keith havde delt den her data med ham og gutten. Er det der Wallace? Er det ikke det, han hed?
Ja. Kan I vide, hvad de her maskiner er til for? Er de det samme ting? Kunne det være maskiner, der laver er? Hvem ved? Hvad er der galt, Pikachu? Du er blevet mega stille. Jeg ved det bare ikke. Bare kig på den her, på det her gav mig følelsen af, at der er et eller andet vigtigt, som vi skal gøre. Er der noget, du kan huske, som lige pludselig kom til at kunne huske på sammen med din far? Eller min far? Nej, det er så mærkeligt, det jeg kan huske, eller føler. Det her foto var taget 11 timer før fars problemer. 11 timer. Og den her mand med den her forskningsting. Hvad er der galt, Pikachu? Undskyld, jeg spacede lige ud der. Selv, hvad mener du med at være mere seriøs? Jeg er altid seriøs. Kan vide, om han alligevel er en skurk, ham der. Tjek lige tiden på den her. Det er 10 timer før far forsvandt. Er det inde i deres hemmelige sted der? Hvad kunne der have sket? Er det her, han fandt, at Keith opdagede ham? Det kunne det faktisk godt være. Det her bliver nødt til at være er. Jeg havde ikke regnet med, at de havde lavet så meget af det. Og Pikachu står deroppe i toppen. Harry må have fundet det her et eller andet sted i gemmestedet. Der står Pikachu. Er det her, det er mig, hva'? Ja, du må have været med ham også. Husker du noget? Nej, jeg kan ikke huske noget som helst. Men når man kigger på det her foto, så får det mig til at føle mig lidt utilpas. Ja, der er et eller andet galt. Ja, de må have lavet meget af det her snask. Ja, nu har vi kigget alle fotos igennem. Hvad siger jeg til? Nå, okay, han siger bare, at vi skal se flere fotos. Jamen, vi har set alle fotosene. Ifølge kortet, så er varehuset et distrikt rundt omkring havnen, hvor at det er delt ind i tre områder der sted. Ja, og hver af stederne ser rimelig store ud. Lad os se, om vi kan finde de præcise steder, som er på fotoerne. Vi bliver nødt til at finde noget mere information. Vi bliver nødt til at finde ud af mere om stedet her. Til at starte med. Okay, det kan være, vi skal ikke trykke på casen. Hov, der er en ratata. Den vil tage alle steder hen, for hvis den kan finde mad. Ratata. Hvad løber du rundt for? Ratata. Hvad vil du gerne op på skibet? Hvad mener du med det? Containerskib? Ratata. Okay, så der er en masse dejlige ting ombord. Du skal ikke fortælle mig, at du tænkte på at snige dig derinde, var Pikachu? Selvfølgelig ikke. Der er mange gode snacks, men der er ikke nok til, at jeg vil smutte ombord. Prøv at fortælle mig, du gerne vil op på skibet ved at klatre op af rebet, men du bliver altid bounced tilbage, når du kommer der helt op. Der er en eller anden slags dekoration eller noget op på rebet, så, som kommer i vejen for, at Ratata skal snige sig ombord på skibet. Ja, så vi kommer aldrig til at komme derop, hvis du... Du kommer aldrig til at komme ombord, hvis du hele tiden prøver på den samme måde at komme ombord på Ratata. Se, hvis du ikke prøver den første gang, så bliver du nødt til at stoppe og tænke om, hvorfor, og skifte, hvordan du prøver at komme derop. Så vil du på et tidspunkt nå derop. Har du forstået det, Ratata? Ratata? Ja, det er den sande ånd. Og han prøver at komme på stenet nok. Så står også Selgaard her igen. Han er lidt creepy. Wow! Pella! Okay, Pella. Pelli. Den siger, at den fragter ting. Den tager brevet dens mund, og så afleverer dem oven på skibene. Helt derop, det ser ud som, det er en masse arbejde. Jeg er ret imponeret over, at den ikke bare spiser alle brevene. Griner han nok. Han er nice nok. Der står nogle med champs herovre. Hvad så? Hey, det er for farligt her omkring. Vi er ved at proppe containerne op på skibet nu. Prøv ikke at komme i vejen, okay? Vil du gerne vide, hvad for et varehus det her er? Du bliver nødt til at give mig mere end et foto. Det vil nok hjælpe mig med at finde ud af, hvad for nogle slags ting, der er i nærheden, hvis du finder ud af, hvad for nogle ting, der er i selve containerne. Undskyld, og tak for rådet. Det ser ud som, et foto ikke er nok til at få et spor. Hver område er en lille smule forskellige ting. Jeg tror, område A og C har med mad at gøre. Tusind tak. Aha. Well, it looks like these warehouse areas store food. Aha, okay. Det er godt, han sagde det. Hvad med menneskene i fotosene? Hey, jeg kender den her blonde gut. Kan du fortælle mig mere om ham? Han kommer ofte forbi og læser ting op på skibene. Ved du, hvor han kommer fra? Jeg tror enten fra område A eller B. Hvorfor tror du det? Og det er fordi, han altid kommer fra syd, og det sydlige område samler to områder, nemlig A og B. Okay,
Okay, han kommer fra et af de to steder sydpå. Okay. Det er ret vigtigt at vide. Machamp! Han er virkelig, virkelig stærk, Stoller. Hey der. Jeg tænker, at du arbejder her. Champ. Og du kan godt lide alt sammen. Du har i hvert fald en masse energi. Ja, du er meget dedikeret. Champ. Champ. Du arbejder ikke. Du har kun sjov. Okay. Det gælder på, at du arbejder som en, der flytter ting. Champ. Nå, det er ikke så meget arbejde, men mere en slags hobby her. Okay, det er rimelig godt for dig. Okay, de er så stærke, at de synes, det er en hobby at flytte ting. Hey, Tim. Det lyder som om manden fra fotoet med Keith har et eller andet at gøre med varehuset, når alt kommer til alt. Jeg kan vide, hvem det kunne være. Vi fik at vide, at han ofte kommer herop og låser container op. Ja, det er rigtigt. Hvis vi kan finde ud af, hvad der er i de container, han har med at gøre, så må vi måske være i stand til at finde ud af, hvor varehuset er. Det er en god idé. Lad os prøve. Okay, lad os kigge i nogle af de her container. Yes. Så har vi noget mere. Så har vi en ny casefile. Hvad er der inde i den her? Kan man komme ind i den? Da. Nej, det er ikke det, vi skal. Okay. Ham har vi snakket med til døde. Så skal vi vel tilbage. Skal vi lige prøve at trykke her, se om han siger noget til os. It seems as though the man in the photo shows up around here a lot. Let's go gather testimony. Okay, det er bare en opdatering. Vi skal bare finde ud af, hvad han kunne have med sig. Oh, der er sket noget her. Hvad er det, jeg laver? Jeg venter på, at der kommer noget info ind. Se, jeg styrer kommunikationen mellem containerskibene og dem, der arbejder her på havnen. Når vi har fået de varer, som når varen er klar, så sender jeg en besked til skibets ansatte. Hvad mener du med, at du sender? Råber du det bare, eller er der et eller andet signalsystem, som du bruger? Altså, vi bruger pilipper. Vi propper en besked eller en notits ned, og så flyver den over skibet. Hey, du leder efter det her varehus. Undskyld, men jeg kan desværre ikke hjælpe dig. Alle varehusene i det her område ser rimelig ens ud. Okay, det kan jeg godt se. Tusind tak dog. Det her, det er sådan et stort sted. Hver af de her områder har forskellige varer dog. Jeg tror, A og B har med maskineri at gøre. Okay, tusind tak. This is where they store machinery. Fint nok. Hvad siger han ellers? Hey, ved du om du... Kan du genkende nogle af de her mennesker? Ja, jeg kender en af dem. Eller... Hey, jeg tror, jeg har set det her par et eller andet sted før. Undskyld. Det var det, han sagde. Jeg tror, jeg har set det her par et eller andet sted før. Okay, fortæl os alt, hvad du husker. Lad os se. Det var omkring 2 måneder siden. De var ved at aflaste to, eller lade to maskiner af fra skibet. En maskine? Hvad for en slags maskine? Det husker jeg ikke rigtigt, hvad det var for en maskine. Det var åbenbart kun en maskine, ikke to. Jeg kan ikke huske, hvad for en maskine, men det så ud som om, den har været rigtig dyr. Den der meget tynde gut, han tog et foto af den og blev ved med at spørge de forskellige, som arbejder her, om ikke at gøre skade på den. Hvad i verden var det, Keith tog med hertil? Gætter på, at det har et eller andet at gøre med R. Okay. Vil du gerne vide mere om de container, manden i fotoet havde med at gøre? Altså, jeg så det kun én gang, så jeg kan desværre ikke sige så meget. Alt, hvad du ved om de varer, som blev handlet i det her område, vil hjælpe os rigtig, rigtig meget. Og jeg ved en lille smule om det. De blev sorteret alt efter farve, så de blå container havde, du ved... Ja, det kan jeg faktisk ikke helt huske. Lad mig lige tjekke med de gutterne på skibet. Hey, Pelipper. Hey, Pelipper. Kan du lige flyve over med det her brev? Pelipper. Okay, så han spørger om farver. Bare vent et lille stykke tid. Pelipper kommer tilbage lige om lidt. Okay, så det gør han lige. Okay, så han flyver derop, og så skal vi lige snakke med ham lige om lidt, faktisk. Griner nok. Så står han derop, ham der han tager et brev, og så flyver han tilbage, og så får vi en ny besked. Aha, det griner nok. Det afsnit bliver lidt længere end det andet, fordi jeg stopper med at optage for i aften lige om lidt. Så jeg tænkte, jeg vil lige undersøge lidt flere ting her. Hvad så? Hvad så? Velkommen tilbage, Pelipper. Jeg ser, du har fået et svar med dig. Pelle. Tusind tak. Okay, knægt. Det ser ud som om, jeg har svaret lige her. De blå container har mad i, og de røde har olie, og de grønne har maskineri. Og tusind mange gange tak for alting. Det var en stor, stor hjælp.
Og så brevene, de var brevene var helt fyldt med slim og savl. Er det her sådan, de altid kommunikerer? Yes. Så har vi det hele her. Så tror jeg, vi er ved at have en god sag. Det kan være, vi skal tilbage. Han ved ikke noget. Det var ikke, faktisk ikke det, jeg ville spørge om. Undskyld. Nej. Jeg taler ikke om de breve, du... Okay, han ved ikke noget. Fint nok. Så mangler vi nok at snakke med ham der gutten helt heroppe. Hey, ved Rata sig noget nyt? Du sniffer ret meget omkring containerne, hva'? Er der noget specielt, der interesserer dig? Ratata. Nå, så de blå container har en virkelig stærk duft. Så du tjekker de andre container for at se, om der er noget af, nogen af dem, der dufter, hva'? Dufter de godt, de blå? Ratatatatata. Nå, det er ikke sådan. Det er virkelig stærkt, men det... Du, hva'? Okay, det er mærkeligt. Okay, de blå container stinker åbenbart. Okay. Spøjst. Jeg troede, de ville dufte mad. Gør de åbenbart det. Lad os lige tjekke med ham af gutten heroppe. Det er vel den sidste, vi mangler at snakke med. Hvad så, mand? Hvis du vil vide mere om de forskellige områder. Jeg ved ikke så meget om område A, men område B og C er område, altså opbevaringsområder for olie. Og jeg holder øje med, jeg står for at låte oliecontainere af det område hele tiden. Og jeg ser tak. Tusind tak. Så område C og B er olie. Yes, så det er A eller B, må det være, som ham der gutten er i. Jeg tror ikke, jeg har set nogen af de her mennesker før. Undskyld, jeg kan være med til mere hjælp. Det er okay. Tusind tak dog. Containeren, som manden har med at gøre på fotoet. Desværre, jeg kan ikke huske det, eller jeg ved det desværre ikke. Hvis du ved noget om de ting, der bliver sendt rundt her i sådan generelt, vil du så gerne fortælle os om det? Jeg ser rettet til snif til mange container, som ligger her rundt omkring. Jeg ved, hvad det handler om. Det er meget mærkeligt, men tak skal du have. Det var nok, fordi det er madcontainere, dem her, som han har med at gøre herovre nu. Macho! Du er alt for travlt med din egen container og ikke opdaget noget. Okay, hvad med containeren, du har med rundt? Mart! De er firkantede. Utroligt, tak. Okay, de er super hårde og tunge. De er super tunge, de containere, og de er perfekt til at træne med. Og du kan godt lide at gå rundt med dem, hva'? Og jeg er okay. Hvad for en farve er containerne? Marf. De er røde, ha? Okay, tak. De røde container er tunge. Det går nok, fordi der er maskineri i de røde, så. Ja, jeg tror, det er her, hvor vi stopper afsnittet. Jeg tror, vi er ret tæt på at løse, hvor vi skal hen. Jeg siger bare tusind tak, fordi jeg har set med. Som altid må meget gerne efterlade et like. Og hvis vi kan nå de 200 likes, bliver jeg glad. Det er det Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Og jeg skriver nogle spørgsmål ned i kommentarfeltet, for så kan I hjælpe mig. Og så kan det være, at I kommer med i et afsnit. Vi ses. Hej hej.